Hej alle sammen, og velkommen til. Mit navn er Cindy, og tusind tak, fordi du har klikket ind på den her video. Så er det fordi, at du har fulgt med i lang tid, eller rigtig godt kan lide Karen Storytimes, fordi det er det, I skal have i dag. I har altid bedst kunne lide mine Karen Storytimes. Det var der, det startede på TikTok, og det var godt være, det var i Sirius dengang. Men hold da op, der er mange Karens i Jylland også. Og især i butikker. Og ikke kun i vores butik, men i de andres også, fordi det har jeg hørt fra dem også. Men inden vi går helt i gang, så håber jeg, I har lyst til at gå ind på Instagram og følge mig der, fordi der er lidt, ikke behind the scenes, men lidt om mig, lidt om Kjeld, lidt om vores ture, når vi kysser. Der er alt muligt derinde. Så hvis du har Instagram, så håber jeg, at du har lyst til at kigge ind der. Så kan I også godt lige subscribe dernede. Meget mærkeligt. Ding. Men husk at like videoen, husk at subscribe, hvis ikke I har gjort det endnu. Det kunne være rigtig fedt at komme op på 10.000. Det er nok målet. Selvom jeg ikke er så aktiv, så kan man godt give lidt kærlighed. Ikke? Og du vil gerne have kærlighed for mig, og så vil jeg også gerne have kærlighed for dig. Det er pjat. Kun hvis du vil, men jeg sætter rigtig meget pris på det. Men nu må jeg hellere skynde mig at fortælle den her Karen Storytime, fordi at... Jeg bruger naturlys lige nu. Jeg har rullet op, jeg kan se en blå himmel, og lige pludselig så bliver det mørkt. Og det går ikke. Så ved I hvad? Nu er vi klar til Karen. Jeg ved ikke, hvad det her skulle til for. Lad os komme i gang. Hvis I følger mig på TikTok, så har I måske hørt historien, fordi jeg har fortalt lidt af den der. Hvis ikke I har hørt den, fint nok, så får I den her. Det her, det er simpelthen en... En sød dame, der kommer ind og har et æggeur med. Et digitalt æggeur med magnet, som kan hænges op på væggen. Eller ikke på væggen, på et køleskab eller noget magnetisk, fordi det er magnet. Hun kommer så ind og siger, at magneterne på det her ur, det virker simpelthen ikke, fordi uret bliver ved med at falde ned. Og det var anden gang, hun havde fået det byttet. Når hun sætter det op... Så begynder det at rusche, og det falder ned, og der var knækket et stykke af, fordi at magneten åbenbart ikke var stærk nok. Og så siger jeg, nå, det var da mærkeligt, det må vi da lige holde øje med. Og så finder jeg en magnetisk reol. Det er ikke sådan en tyk magnetreol, hvor du sådan kan sætte alt op på, men jeg satte den på, og kunne godt se, den hang lidt, men jeg tænkte... Den her reol er ikke egnet til magneter, men den er magnetisk, og jeg kan se, det her ur, det virker. Men jeg siger så til hende, om det må vi da lige holde øje med, og det havde jeg ikke hørt før, fordi det her ur, det er et, der har været i avisen, det har været på kampagne og sådan noget, så der er blevet solgt rigtig mange af dem, fordi det har været en god pris. Og hun er den første, jeg har hørt, har et problem med urene. Så på den måde så mener jeg sådan, om det må vi lige holde øje med, fordi hvis der nu er flere, der får problemer med urene, så er det jo noget, producenten skal have at vide, så vi kan skrive til dem og så sige, hey, nu er der altså 10 milliarder, der har været inde med det her ur, og siger, at det falder ned fra køleskabet. Det kan være, at I lige skal tjekke det. Uden sådan rigtig mere, så finder jeg et nyt ur til hende. Jeg får hendes kvittering, jeg får hendes gamle ur, lægger det til side og beholder det. Finder et nyt ur, giver det til hende. Og så siger han, ved du hvad, så tager du bare den med hjem, så får vi lige styr på det der og får tjekket det, og er der noget, så skriver vi til producenten. Og så smiler vi og griner, og hun er sådan lidt, nej, men så nu hun turde ikke at hænge det op mere, fordi der var jo et eller andet siden, det var nummer 2 uger, og jamen, så ville hun lægge det på køkkenbordet fremover. Nå, men fint nok, og god dag, og have det godt, og alt var fint. Troede vi. Fordi dagen efter møder mig og min kollega på arbejde. Som var på arbejde den dag, at hende, den søde dame, var der. Der er så kommet en mail fra den søde dame. Den søde dame er nu blevet til mega irriterende dumme Karen. Og jeg ved, hvad hun hedder. Jeg skal nok lade være med at sige det. Men hun hedder selvfølgelig Karen i den her video. Så har Karen, aka den søde dame, skrevet en mail. Og det er ikke bare en almindelig mail. Det er en klage. Hun har skrevet en klage på mig, og det irriterer mig faktisk lidt, at jeg ikke tog et screenshot. Jeg har et screenshot af det, jeg svarede hende. Jeg har ikke et screenshot af selve mailen, og den ligger selvfølgelig på arbejdscomputeren, så den kan jeg hive frem lige nu. Men jeg kan huske noget af det. Hun skriver så noget i retning af, ikke quote og ordret, men noget i retning af, at hun simpelthen havde fået
en rigtig dårlig service. Og hun var blevet ekspederet af en rappende servicemedarbejder. Eller kasseassistent. Eller... Hun var blevet ekspederet af den rappende dame. Og den rappende dame, det er mig. Jeg var simpelthen rappende, og jeg var... igen, jeg ville ønske, jeg havde det sort på hvidt, så jeg bare kunne læse det for jer, men... Jeg havde nærmest beskyldt hende for at lyve. At jeg simpelthen ikke troede på, at de her magneter ikke virkede, fordi jeg havde sagt, nå, det må vi lige holde øje med. Det har hun sikkert forstået som om, at vi skal lige holde øje med hende, fordi nu er det anden gang, hun er inde og bytte det ur. Det kan ikke være rigtigt, og der har ikke været andre end at bytte det ur. Det må være hende, der gør noget forkert. Det sagde jeg ikke. Men det siger hun, jeg har sagt. På trods af, at min anden kollega også stod der, så hun ved godt, hvad jeg har sagt. Så der er ikke noget der. Der er det bare nogle gange, Karen, der lige sådan godt kan lide at smøre lidt tyk på, fordi så kunne det være, at man sagde, åh, det er vi ked af, kom og tøm butikken, fordi at, erstatning, fordi at det var dårlig service. Ah nej, det er ikke sådan, det fungerer. Men den rappende medarbejder, altså mig, havde nærmest beskyldt hende for at lyve, og havde sagt, at det skulle vi lige holde øje med, og jak. Og det var simpelthen for dårligt, og nu havde hun haft det her længe, og det blev ved med at glide ned, og når hun sådan slog til det, så i stedet for, at det bare sådan rykkede sig lidt, så faldt det nærmest ned af køleskabet, og altså, hun gav den ikke for lidt. Det var en pænt lang mail, det var ikke bare en lille med, jeg fik dårlig service, den rappende bla bla bla, hun sagde sådan og sådan, altså, det var en meget lang mail. Over et minutur. Men helt ærligt, jeg var rappende, jeg sagde nærmest, hun løg, og da jeg læste den, jeg var bare sådan, undskyld mig, dame, som jeg stadig ikke siger navnet på, du fik et nyt minutur, du kom ind, reklamerede over det, jeg gav dig et nyt, vi smilede, vinkede, jeg ønskede dig en god dag, og det var dårlig service, fordi jeg sagde, at vi skulle holde øje med det. Som du inde i din hjerne har fået til at lyde som om, at vi skulle holde øje med dig. For du er en snyder. Nej, Karen. Jeg smadrede hende simpelthen tilbage. Skulle jeg lige prøve at se, om jeg kunne finde det? Lige et øjeblik. For der var jeg nemlig lige så smart, at jeg tog et screenshot. Også lige sendt til min chef, så hun også vidste, hvad jeg havde svaret. Fordi jeg sagde til hende, jeg skal nok svare hende. Hun var sådan lidt, lad den ligge. Vi ved, hvad der er foregået. Tænker, nej, hun skal ikke have den her. Skal jeg se, om jeg kan få det med her. Tak for din mail. Den rappende medarbejder her. Jeg tænkte, oha. Nå ja, nu kunne jeg lige huske lidt, da jeg skrev. Og så skrev hun nemlig også i den mail, at hun ville meget gerne snakke med den her rappende medarbejder, så jeg kunne få syn for sagen, fordi hun havde nemlig en video over, hvordan hun hang den her magnet op og bla bla bla. Men jeg skulle have syn for sagen, så hun ville meget gerne snakke med mig. Så skriver jeg. Den rappende medarbejder her. Jeg er i butikken hele ugen, så du er velkommen til at komme ned og tage snakken med mig, for jeg forstår ikke denne mail. Du kom ned, reklamerede på et minutur og gik herfra med et nyt et. Jeg har på intet tidspunkt sagt eller hentydet til, at du har løjet over for os, men lige meget hvad du kommer ind med, så skal vi tjekke det. Og det er sådan i butikker, når man reklamerer noget, om du kommer ind med det ene eller andet. Du skal have en kvittering, og er det i stykker, så skal vi tjekke det, fordi at ellers så skal vi sende det ind, og porto og arbejde, og det tager lang tid. Jeg læser bare videre. Men kort historie, det var fordi hun blev sur over, at jeg tjekkede det, at jeg ikke bare sagde, når det virker ikke, når det var ærgerligt, tag et nyt minutur. Altså, fordi jeg gik over og prøvede det, og det var ligesom også den måde, hun sådan, ej, hun siger liv, og hvorfor tester hun det? Ja, jeg læser videre igen. Jeg har på intet tidspunkt sagt eller hentydet til, at du har løjet over for os. Men lige meget, hvad du og andre kommer ind med, så skal vi tjekke det. I dette tilfælde har jeg en reol, hvor jeg kunne sætte minuturet på for selv at konstatere, at det gled i den ene side. Fordi at reolen ikke er ordentligt magnetisk. Og derfor havde muligheden for at hjælpe dig. Så det var ikke for at sige, at du lyver, men det er i vores regelbog, at vi skal tjekke, parentes, om det er et minutur eller en kaffemaskine med mere. Meningen med, at vi skal holde øje med det, som jeg netop sagde, er, at vi skal holde øje med de andre, for hvis der er et større problem med produktet, skal producenten have det at vide. Og dette er det første minutur, som jeg har fået tilbage i den tid, jeg har været der. Hvilket jeg også sagde til hende.
Og så vidt jeg husker, endte det hele med et smil og et ønske om en god dag. Så der er intet ondt fra denne side af. Men igen, hvis du ønsker at kommunikere, så er jeg her hele ugen. Tror I, hun har været der? Det har hun ikke. Men vil I... vil I høre det sjoveste af det hele? Fordi så hende er Karen her. Hun er så klog, at hun sender en video til os af, hvordan hun sætter det her minutur op. Det skal så lige siges, det her minutur. Jeg har gemt det, i tilfælde af, at hun kom ind. Jeg har sat det på vores køleskab. Ikke vores her, men i butikken, der har vi også et køleskab. Der har det siddet lige siden den dag, hun kom ind med det. Og vi bruger det køleskab hver dag. Vi har smækket det, vi har rykket lidt på det. Det sidder der stadig. Vil I så ikke tro, at den søde Karen her, hun sætter det her minutur på siden af køleskabet, og ikke på fronten, hvor lågen er, hvor det som regel er mere magnetisk. Hun sætter det på siden, og der er det ikke magnetisk nok, så det er klart, det falder ned. Vi prøvede det på vores eget køleskab, på fronten, intet problem, sidder solidt fast, det rykker sig ikke. Men på siden, der er det ikke magnetisk på samme måde, så der glider det ned. Og det har hun sendt en video af. Så jeg har bare ventet på, at hun er kommet. Det er ved at være. Hvornår svarede jeg hende? Lad os lige prøve at se. Jeg sendte den her mail den 9. maj. Og det er den 6. januar, februar, marts, april, maj, juni. Det er den 6. juni i det øjeblik, jeg sidder og optager det her. Det er en måned siden. Hun har ikke været inde i butikken. Men tro mig, vi ved godt, hvem det er. Vi ved godt, hvordan hun ser ud. Og jeg har ventet på, at hun er kommet ind. Så jeg kunne vise hende. Prøv at se her. Det hænger der stadig. Din kvittering er endda stadig på. Prøv lige at smække med vores køleskab, så kan du se, at det er fordi, du hænger det et sted, hvor det ikke er magnetisk. Du prøver heller ikke at hænge det op på en almindelig væg. Giver det ikke meget god mening? Men det har hun ikke været ops på. Så i stedet for at tænke, skulle jeg prøve på en anden overflade, så skal jeg svines til at være den rappende medarbejder. Men heldigvis, min anden kollega stod ved siden af. Hun var med, da hun var inde. Hun hørte, hvad vi snakkede om, fordi det var hende, der havde byttet uret første gang for hende. Så hun stod lige og lyttede med og sådan noget. Hun var også bare sådan, jamen der var jo ingenting. Men hun var godt nok blevet fornærmet over, at jeg havde testet produktet, og jeg havde sagt, det må vi lige holde øje med. Og jeg var bare sådan, jeg var klar. Jeg var bare sådan, lige så snart jeg kunne se, at der kom nogen ind ad døren, jeg var bare sådan, er det hende? Er det hende? Hvor hun hende? Jeg var klar. Jeg var så klar. Jeg skulle nok være sød, men hun skulle nok få at vide, prøv at hænge det på en rigtig overflade. En rigtig magnetisk overflade, hvor magneter kan hænge på. For ellers er det klart, det falder ned. Og så kan du blive ved med at få byttet dit ur. Og det går vi heller ikke med til. Fordi at nu kan vi se, at dit ur faktisk virker. Men igen, hun har ikke været inde hele den her måned, på trods af, at hun meget gerne ville snakke med mig. Og på trods af, at jeg skrev til hende, jeg er der hele ugen. Det er meget få dage, jeg har fri, så du kan næsten fange mig hver dag. Du er meget velkommen til at komme ind og snakke med mig. Men det kunne jo være, at efter jeg har sendt den mail, at hun har tænkt, lad mig lige prøve. Eller der er en mand, eller et barn, eller et barnebarn, eller et eller andet, der har sagt, ej, far og mor, den skal altså hænge der. Og så har hun tænkt, fuck, jeg vil ikke tabe ansigt, nu går jeg ikke ned i den butik nogensinde igen. Jeg ved det ikke. Men det var simpelthen sådan, jeg fik en klage, fordi at jeg var meget rappende. Men ja, det var simpelthen storytime for i dag. Tak fordi I har set med. Husk at like videoen, så vil jeg blive rigtig glad. Husk at subscribe, hvis ikke I har gjort det, så bliver jeg også rigtig glad. Husk at følge mig på Instagram, så bliver jeg også rigtig glad. I gør mig bare så glad. Men ja, jeg beklager, at der ikke kommer så mange videoer ud, men igen, arbejde, Karens, det tager meget af min tid. Men som jeg også sagde i min tidligere video, så er jeg snart på sommerferie, så skal vi en tur til Sjælland, og så filmer vi og vlogger, og så skal der nok komme nogle videoer ud af det, både med vlogge og Pokémon, og måske noget taste test af et eller andet, det ved jeg ikke, noget haul, jeg ved det ikke. Cindy, slut. Vi ses i min næste video. Husk I dejlige, husk I fantastiske, og husk I er superskønne. Og så glæder jeg mig til at se dig i min næste video. Hej.